Nå, Hej, jamen, Ellen. det er... Hej, Ellen. Hej, det er Lammer og Ellen fra Pleje. Er det onsdag? Ja, men så skal jeg fyre rent. Ja, det er ikke dejligt. Det bliver skønt fra trænger. Nå, har du Ja. Yvonne, som besøger dig i dag? Ja, vi har lige hygget os en lille smule i dag, men jeg var lige ved at gå. Så kan I have det godt? Tak, lige med. Godt. Ja. Og Ellen, den der kasse, der vi snakker om, husk det med pengene, ikke? Ja, det kan Okay, du tro. Ja. godt. Vi ses. Ja, vi ses og hils Hej, god familien. dag. Tak, hej. Hej. Hvad siger du? Du gør opvask nu, så jeg står af her. Hvordan går det, Ine? Det går fint. Det er godt. Har du spist i dag? Ja, Egon havde morgenbrød med. Det er rart en gang imellem. Hvornår skal du lave? På fredag, Lave det om? Det var onsdag. de laver hele tiden om. Nå. Så er vi færdige? Ja. Det er godt, det er det. Nå, Ellen, vi er færdige for i dag. Jeg går rent. Ja, det var dejligt. Nu ser det meget bedre ud. Okay. Så. Når I går, er I så ikke sidde og tage kassen ud ved døren med? Nå, hvad for noget kasse, du snakker om? Åh, den her. Ja. Har du ryddet op af den? Ja, det er bare noget gammelt skrammel fra køkkenet, som skal smides ud. Ja. Ej, det er meget dumt. Det er svært, vi kan ikke. Hvorfor kan vi det? Nå, det er en god spørgsmål. Det er ifølge ikke kvalitetsstandarder i vores kommune. Man må ikke bære mere end 60-80 kilogram. Ja, så det er vores sundhed skyld. Kan I ikke tage den med alligevel? Jeg skal nok lade være med at sige det til nogen. Men hvis vi nu deler den op i mindre portioner, så kan vi tage med af flere omgange. Nå, det er en god idé. Højt det der, ikke? Bare det kommer væk, så er jeg glad. Vi tager lidt med i dag, Ellen. Jo, tak. Så, Ellen, vi ses. Ha' det godt. Ha' det godt. Ja, hej. Hej, Ellen. Hej, Ellen. Det er Lammer og Ellen fra Pleje. Er det onsdag? Ja. Så skal jeg have gjort rent. Ja, bliver det ikke dejligt? Jo, det gør det. Har trænger. Nå, har du Ejborg med besøg i dag? Var det hunden? Og undskyld,